Hvad er det, I kæmper for? Vi kæmper for, at vi ikke vil have flere af de der forbandede motorveje. De ødelægger alting. De vælter alt det jord, vi har, hvor naturen skulle vokse og blomstre. Tænker I ikke på naturen? Jo, altså vi så jo, der var masser af natur under konstruktionsarbejdet. Vi sørger jo for biopassager, faunapassager. Vi sørger for at have grøn asfalt. Til det, og at glo på en motorvej. Skulle der være noget ved det? Er motorvejen frygtelig, eller er den en drøm? Vi smører grønt og sort, og det er ikke vores drøm. Er motorvejen frygtelig, eller er den en drøm? Motorvejen ryddes ud, for det vil alle have. Du skal se, det bliver nok den beslutning, man vil tage. Alle de andre motorveje i fremtiden, gerne bede dem om at råbe lige så højt de kan. Det må I se. Ja, og det var jo ret højt, så det tænker jeg, den er svær at matche, eller hvad? Så nu skal vi bede dem, der ikke synes, der skal være en motorvej op, at råbe lige så højt de kan. Tak. Hvis det bevismateriale skal have nogen som helst skyldighed, så skal det findes. Men jeg kan bare sige, at det er lige forsvundet nu. I er gået op i røg. Beklager, kammerater. Det er væk. Jeg så godt noget, der lignede et dyr eller sådan den stil. Men det var et dødt dyr. Hvad skal vi bruge det til? Det er skidt. Så det er brændt af, mine kære venner. Beklager. Så bøtten er vendt. Der er ingen bevis for den grønne sag. Så. Rolig. Der spreder CO2. Og det er godt for jorden med mere CO2. Det gavner vores planter, og slanter får vi ind. Hey, kom, hurra, og slanter får vi ind. Okay. Yeah. Vi har kun et svar på det. I har pengene. Vi har følelserne på naturen. Hakkerkoret. Sig det til. Vi der vil færre livet. Sejles til kamp imod motorvej. Det der fra jer er så vanvittigt givet. Ser vi som trussel på livet. Så stop det. Vi vil at kaste op over, at biler er blevet hellige køer, som for alt i verden har fortrinsret til at svine og larme, så mennesker bliver syge af det. Stilhed er efterhånden så sjældent, at man knap ved, hvad man skal stille op, når man møder det. Vi er samlet her i dag for en gang for alle at sige, at nu er det nok. Vi har fået nok, og vi vil ikke findes i det, også i det mere.